Dette er en mundtlig aflevering i fysik, og jeg skal gøre rede for idealgasligningen, som er tryk gange volumen er lig stofmængden i mol gange gaskonstanten gange temperaturen i Kelvin. Jeg starter med at pumpe partikler ind i en beholder. Sådan der. Og hvis jeg så sætter varme på, så kan vi se, at når temperaturen stiger, så stiger trykket også. Og hvis vi nu måler tryk og temperatur, så kan vi indsamle data, og så kan vi se, at sammenhængen mellem tryk og temperatur med en god tilnærmelse giver en ret linje. Det vil sige, at trykket er proportionalt med Kelvin-temperaturen. Skæringspunktet på x-aksen vil så angive temperaturen ved intet tryk, som så altid er minus 273,15 Celsius, som også svarer til 0 Kelvin, som er det absolutte nulpunkt. Dernæst så kan jeg prøve at mindske volumen, og ved at mindske volumen, så stiger temperaturen og trykket også. Og hvis vi igen indsamler data, men hvis vi så lod forsøget være sådan, at temperaturen falder til omgivelserne, mens vi laver forsøget, så vil sammenhængen mellem tryk og volumen være omvendt proportionelt. Og den sidste ændring, det er, hvis vi tilsætter flere partikler, så vil volumen være konstant, men trykket vil stige, uden at temperaturen også stiger. Til sidst så kan jeg sige, at da trykket er proportionalt med temperaturen i Kelvin og er omvendt proportionalt med volumen, så kan man udlede en tilstandsformel, som er, at tryk gange volumen divideret med temperaturen i Kelvin er lig en konstant, der afhænger af stofmængden i mol og gaskonstanten R. Og hvis man så ganger med temperaturen på begge sider, så får man i stedet for idealgasligningen.